Og så var der lige, jamen, hallo, det er da H.C. Andersen og Sønderjylland 1864, som han var meget bekymret for, drev sin Svigo i sin dagbøger og sin skrivning på det tidspunkt. Men naboer, fuldmåneskygger med udsigt til Hørup Hav. Nogen taler tysk. Krigstruende. Soldaterdrenge prøver at finde en gud efter første brag. Dati, eller det rødhvide flag, spændt ud til ære, hænger nu som en slap klude. Nutid, eller lærken flyver højt på himlen. Husene er genopbygget. Langt væk. Bag byens mure ringer klokkerne for de faldne soldater. Ved hoffet. Eventyr fortalt for de voksne, langt væk fra krigens lidelser. Så har jeg et par, den er delt lidt ind, der er en afdeling, som er, hvad skal vi sige, rent dansk, og så er der nogle iransk inspireret og nogle russisk inspirerede digte i her. Og der er et her, Danmark. Øko. Det grønne Danmark. Koen murer til hesten. Lasagnefusker. Så har vi jo hele tiden nogle kedelige sager med, at vi har nogle mennesker, vi ikke vil have her i Danmark, uanset om de er nok så godt næsten berettiget til at være, så skal de sendes tilbage. Og det er et forholdsvis nyskrevet. Børns rettigheder, DK, brudt konventionen. Sådan er det jo med børn, vi ikke vil have. Og jeg vil slutte den del her af med digtet, der er på bagsiden også. Vi er de 3 aber, der intet hører, intet ser eller siger. Det er også den, der er på forsiden.